vand før du giver mig et smile. Hvad så, ikke vand? Har du lavet lektier? Det gør alle to, onkel. Ja, right. Mig? Er der ikke en regel, om ikke må komme op 2 dage i træk? Ikke mig bekendt. Kom kun nærmere. Hvis du synes, han er cool. Nordens største parkeringshus skal sgu da for fanden ligge midt i København. Men vi får fat i den bombe der. Vi placerer bomben midt i Tivoli. Knock out, man. De berømte Farouk-brødre. Hvad? Det sprængstof, I har opfundet. Det virker meget interessant. Jeg tror I selv, I kan bestikke os med vingummi. Hvis vi kidnapper ham med brillerne, så kan det være, at ham den store, han falder til ro. De sagde, at du vil kidnappe ham med brillerne. Jeg har ham med brillerne. Shit. Hvor du er blevet stor. Og en lige måde. Ah, du er bad boy. Jeg kommer og drager dig op nu. Pige skunder. Tænker du kunne vide det? Nej, jeg bor som hjemme her. Men det er jo dronningen. Ja, måske jeg bliver sur hende. Der er et anspændt forhold imellem dig og din far, ikke hvad? Nå, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Overhovedet. Jeg har altid været en god far. Mm. Der er helt oppe i haven. Iqbal og den hemmelige opskrift. I biografen fra den 17. december. Du sagde det ikke var nogen badeferie.